I den her video vil jeg give en kort introduktion til Kursusmakers blog. Det der er på skærmen i øjeblikket, det er Berlingske Blogs, som har været inspiration til Kursusmakers blog. Der er en masse gode ting her, som jeg vil referere til senere. Men altså funktionaliteten skulle være den samme. Jeg klikker mig ind på Kursusmakers blog. Det der er på skærmen, det er en lokal version, så det er ikke den rigtige hjemmeside. Her er der kun 2 blogger, og der er kun 4 blogindlæg i alt. Man kan sige, at der er 3 niveauer af bloggen, og det her det er så øverste niveau, eller forsiden. Og her til venstre, eller hovedindholdet, der bliver der vist de 20 nyeste blogindlæg af samtlige blogindlæg, der er i systemet, altså fra samtlige bloggere. Og herovre i højre siden, der har vi så alle blogger i systemet, som bliver listet op under hinanden. Jeg kan klikke mig ind på et enkelt blogindlæg, men jeg kan også klikke mig ind på den enkelte blogger, som jeg gør nu. Og der får vi så samtlige blogindlæg listet op fra den her blogger. Og jeg kan klikke mig ind på et enkelt blogindlæg, sådan der, og der får vi så selve indlægget. Man kan også skrive kommentar. Nu går jeg lige tilbage til forsiden. Det der her, det viser, at der er 0 kommentarer for det her blogindlæg. Men hvis jeg klikker på det, sådan der, så kan jeg så skrive en kommentar, som jeg vil gøre nu som eksempel. Jeg har noget tekst, jeg kopierer ind. Og det er bare, altså det er noget helt tilfældigt tekst. Det giver ikke nogen mening. Sådan der. Og jeg siger send kommentar. Sådan der. Og så kan jeg scrolle op. Altså det er det her pågældende blogindlæg, og der er så kommet en kommentar, som bliver vist her. Sådan der. Og hvis jeg går ud til forsiden, eller man kan også se det her, at der er kommet et 1-tal her, og det træder selvfølgelig igennem de andre steder også. Når jeg går 1 tilbage, det står her, og på forsiden, der er det selvfølgelig også